Ja, jeg skal forklare det senmoderne samfunds indflydelse på min identitetsdannelse. Og det allerførste punkt, det er den her nye teknologi. Den nye teknologi i det senmoderne samfund har aldrig været så udviklet og så hurtigt udviklende, som det har i hele verdenshistorien. Og den her forbedrede teknologi har altså givet en kæmpe industrialisering og urbanisering i det her samfund, som har givet os mennesker nye muligheder. Det vil sige, at fordi min far han har været bonde, så behøver jeg ikke at blive bonde. Jeg kan sagtens blive læge eller advokat, eller hvad jeg nu end har lyst til, gennem de her uddannelsesmuligheder, som vi alle sammen får gennem det samfund, vi lever i. Så er der også en kæmpe stor påvirkning af omverdenen, for omverdenen af, med at vi har forbindelse til omverdenen hele tiden med den her globalisering, og alt det her, det har kæmpe indflydelse på, hvordan jeg er som en identitet, og hvordan min identitet er blevet dannet. For det første så er min opvækst og min primære og sekundære socialisering. Socialisering, ja. Og det er det primære, det er det nærliggende som min familie og rigtig tætte venner. Og den sekundære, det er sådan noget som min skole og min institution, jeg har været i som lille og sådan noget. Og det første det er for eksempel sådan som min mor. Min mor, hun er sådan en streng type. Hun er meget skrap og har kæmpe indflydelse på min opdragelse og mine manerer og min opførelse og mine normer og alt sådan noget. Og min far, han er stik modsat. Han er meget løs og er spontan og planlægger det hele og giver lidt mere en frihed til min hverdag. Så er der sådan som mine brødre. Det at jeg har 2 yngre brødre, det har gjort, at jeg har altid været vant til at dele. Jeg har altid været vant til at en del af en flok, og at jeg har aldrig skulle tænke på noget som kun mit. Sådan til visse grænser selvfølgelig. Så sådan som mine venner har kæmpe stor indflydelse på, hvordan jeg er blevet lavet, fordi at jeg har fået et indblik i, at vi kan alle sammen være anderledes, vi er alle sammen forskellige synsvinkler og alt sådan noget. Mine største rigtige sådan konflikter med andre på min egen jævnalder, det har været sådan gennem mine nære venner, fordi vi har været så forskellige. Samtidig så sådan noget som min skole og min gymnasier, det har givet mig et indblik i uddannelsen og en masse af de her fag og min viden generelt. Så samtidig så er der sådan noget som mulighed for at rejse. Nu hvor det er, at vi har så mange flere penge og alt sådan noget at bruge, så rejser vi også meget mere i modsætning til sådan noget som det traditionelle samfund. Og det har gjort, at jeg for eksempel har kunnet tage på skitur også i Østrig, hvor det faktisk ikke var nogen voksne eller nogen forældre, der var med. Vi var med nogle ledere med ikke en organisation. Og så var vi 9 drenge afsted og tog på skitur. Og det var altså et wake-up call for mig, sådan lidt, eller ikke wake-up call, men måske sådan lidt en opvågning for mig med, at det kunne man godt sådan noget her. Jeg har haft sådan noget som mit udviklingsophold i USA, hvor jeg har været et helt år i USA. Det har haft kæmpe indflydelse på, hvordan jeg er blevet som person med at vide, at jeg kan tage ud og gøre sådan noget her selv. Og være et sted i et andet land og leve et helt andet, og være en del af et andet samfund, nogle andre omgivelser og sådan noget. Med at vide, at man passer faktisk ind flere steder end et. Det er noget, jeg har tænkt rigtig meget over, efter jeg kom hjem fra USA. Så har vi også flere muligheder for sådan noget som uddannelse og arbejde, som jeg sagde før, og prestige. Min mor, hun har været lærer, og nu er hun ved at læse til MBA i business. Jeg har en far, som er som er, det har jeg fuldstændig glemt, hvad det hedder. Han er gruppestyrer eller sådan noget. Og jeg kan blive læge, eller læse jura, eller hvad jeg vil. Jeg kan blive lige, hvad jeg vil. Jeg har alle muligheder. Det er sådan noget, der er meget stor forskel på det andre samfund, som jeg har haft, det traditionelle og det moderne. Og samtidig så har det haft en kæmpe indflydelse på, hvordan jeg er blevet. Fordi hvis jeg var vokset op i det traditionelle samfund, så har jeg været en helt anden person.